Det her er smukke Høllebækken med Lancetbladet Ærespris. De store, flotte grønne blade her. Og så ellers vores fine vandstjerne, som står med sine smukke grønne stjerner i et vandløb, som er et stjernevandløb af gydebanker lige ovenfor her og lige nedenfor. Det her, det er simpelthen nogle gange det, der bare gør, at man synes, at det er en dag, der er værd at være på arbejde i. Det er der nu mange af, men den her, den er fantastisk. Prøv lige at se. Her løber Høllebækken i den her smukke dal. Roterer vi lige rundt her. Kigger opstrøms. Og det sneer. Og fotografen er på hårdt arbejde med mountainbiken. Ups.